den største forskel fra dengang og nu, det er, fra da jeg selv deltog, det er, opgaverne er mere krævende, tror jeg. De er lidt mere, de er større, og de er lavet på forhånd, hvor der var ikke så mange, der var valgt på forhånd, dengang jeg var oppe til Danmarksmesterskabet. Der skulle man selv finde på, hvad man ville lave. Der var kun tapeten, der var fælles for os alle sammen. Og dengang der havde man ikke så meget øvetid, som man har i dag. Der fik jeg lige lov til at sætte et par baner tapet op, da jeg var på skole. Og den her gang har vores elev fået lov til at få 3 uger til at øve på skolen. Det er vigtigt at deltage til Danmarksmesterskabet, fordi vi sætter fokus på vores fag, gør os synlige og viser, at faget, malerfaget ikke kun er fuldspejlet vægge, at det også er lidt mere pæne finisher, der bliver lavet rundt omkring. Det, der betyder for Mille, det er, at hun lærer at arbejde under pres. Der ligger meget pres på at skulle lave dem på tid, de opgaver, som de skal lave her. Jeg kunne godt anbefale andre at sende deres elever afsted, hvis de har det i sig, for man skal have lysten til at udføre det her arbejde.